bist ja ein Abort. Aber es ja ein Ungiftmord. Mit Liu, Liu verkauft. Ha ja begået mord. Jeg kunne have livet og lavet sjov. Herren gav herren to. Altså hvis jeg havde fået lov. Hvad skal jeg nu tro? Jeg kunne være blevet magister. Jeg tænkte kun på det flygtigt. Nu er jeg i et abortregister. Tænkte jeg var det mod rigtigt. Abort er et samfundsproblem. Problemet er samfundet selv. Hvor mange tusinder tror du der var født, hvis deres livsmuligheder var større? 20, 30, snarere 40. Abort. Og hvis jeg var en ugift mor. Mit liv blev så kort. Har jeg begået mor? Jeg kunne have levet og lavet sjov. Jeg søgte om legat. Altså hvis jeg havde fået lov. Men I kender jo den danske stat. Jeg kunne være blevet magister. Jeg er i et abortregister. Er det ikke en skam? Abort er et samfundsproblem. Problemet er samfundet selv. Hvor mange tusinder tror du der var født, hvis deres livsmuligheder var større? 20, 30, snarere 40. Resultatet er en morsom fest. Hun var kun 17 år. Ville gøre hvad hun fandt bedst. Hun ville abort, men de stemte imod. Hans liv har hidtil været et eneste rod. Af vuggestuer, børnehaver, fritidshjem og mænd med mor hjem i seng. Har jeg begået mor?